alle øjne på Iran, men I holder fingrene væk. Det her er folkets kamp, ikke noget politikershit. Sygelige stemmesluger, der stjæler spotlights, boykotter VM i Katar, men gasaftalen er on-site. Fuck nej. Hykleri af magtens krammedyr, sover i dobbeltseng med sauderne og forbander præstestyret. Vestlige værdier er det andet end bankgebyr. Glubske ulvehunden gemmer sig bag lamme øer. Jo tak, det kører uden vores hjælpende hånd. Vi er ikke frelsende engle. Spar dit stemmebånd. Det er ikke de gode mod de onde. Det er ikke det, vi kæmper om. Så fuck politikere i alle farver. Colors of Benetton. Fabel og Juju, de quella. Dem om det, ude alle vejene.